Jeg drømmer mig tilbage. Tilbage til før jeg blev syg. Jeg er skuffet over, at du ikke kan sætte dig sammen i dit liv, som alle andre mennesker kan. Og du er dobbeltmoralsk, som jeg også hader. Jeg var 4 år første gang, jeg blev syg. Det var kræft. Jeg sætter bare nogle ting i ens krop. Det kan man ikke bare komme ud over. Ikke bare nu så på ryggen. Jeg gider ikke, hvis jeg lige nu går. Jeg er bare bange for, at min mor går ned. Det er mig, der har gjort, så du er deprimeret derhjemme i din seng. Du får min kærlighed hver eneste dag. Hvorfor viser du ikke det? Hvorfor gør du ikke, at jeg lide mig? Jeg har altid følt, at hun ikke ville knytte sig til mig. Ikke. Hvad hvis nogen skulle miste mig?